Det er faktisk ret nemt at sætte billeder ind i Word for eksempel, eller i MatCat. Jeg viser lige, hvordan man gør det i Word først. Når du skal have noget fra GeoGebra at sætte ind, så gør du det, du markerer det område, du skal have. For eksempel, hvis nu vi skal bruge det her. Og så enten går man op under redigere, og så vælger man den, der hedder kopier tegning, eller også så, ligesom der står der, trykker man Ctrl-Shift-C. Det var jeg. Ctrl-Shift-C. Nu kan lige se, den lige sprintede lidt. Og når man så er inde i Word, så faktisk så kan man sige, man kan enten højreklikke og trykke sæt ind, eller bare Ctrl-V. Så får man det billede, man havde markeret. Og jeg kan så tilpasse størrelsen af det, sådan at det nu passer. Og nu kan jeg jo så bruge det til at argumentere ud fra, hvad for en flyttefirma, der nu var billigst. Det var Word. Hvis nu, at jeg skulle have sat den ind i MatCat, nu går jeg lige ind i MatCat, så hvis jeg bare trykker Ctrl-V, så sker der det, at man får det her billede, og det er jo så for stort. Og MatCat er lidt anderledes, fordi hvis jeg tager fat ned i hjørnet for at lave det mindre, så gør den det ikke mindre, så cutter den det bare af. Det kan nogle gange være fint nok, men vi vil gerne have lavet det her mindre, så jeg sletter det lige igen. Og så i stedet for at bare indsætte det, så trykker jeg indsæt specielt. Og hvis man under indsæt specielt vælger den, der hedder device uafhængigt bitmap, så får man faktisk noget, der ligner det samme. Men når nu jeg tager fat nede i hjørnet og trækker det ind af, så tilpasser den størrelsen, sådan at jeg kan have det inde i mit dokument her i MatCat. Og MatCat er jo lidt anderledes på den måde, man lige skal holde fast her i kanterne.